Velkommen til Moderne Mamas madskole. I dag skal vi lave kyllingeruller, som hedder bocconcini på italiensk, som er en af mine livsret fra dengang jeg var barn. Det er i familie lidt med saltimbocca, men her ruller vi med kylling og ikke med kalvekød. Det passer rigtig godt med salvie. Det er sådan en ret, som vi laver med parmaskinke, noget frisk mozzarella. Og det er en rimelig hurtig ret at lave, er det ikke det? Ja, det tog én ting for min mor. Det tager en lille smule mere for mig, altså, men det får vi set. Ja. Og det er altid en god idé at lade mozzarellaen drøbe af, inden man skal bruge den til retter, hvor man skal smelte den. Vi tager vores kyllingebryster her, som vi har skåret på langs. Og så det har vi så også banket lidt, så de bliver som flade. Og vi tager vores parmaskinke her. Vi kan også give os lidt saltopæver. Det giver bare til dig også. Tak. Og lidt pæver. Mm-hmm. Så tror jeg, at mozzarellaen er klar til at blive skåret ud. Og jeg tager lidt salvieblader, som vi bruger til at give lidt smag. Så er der mozzarella. Og den sætter vi her. Ej, det er flot med farverne. Det smager også rigtig godt. Og så er det nemt at lave hurtigt. Ja, meget hurtigt. Og så til hver dag. Der skal være selvfølgelig lidt olivenolie på panden. Og det kan stege i cirka 8-10 minutter. Og hvis nu det bliver lidt for tørt inde i panden, at der mangler lidt væsk, så kan man lige tilføje med en skefuld vand. Men det er ikke nødvendigt med mere olie. Så er det færdigt. Det gik da hurtigt. Yes. Var det hurtigere end mor? Det var tæt på, i hvert fald. Nu kan vi bare lave en grøntsalat, for eksempel. Og så er vi helt klar til at spise. Mm. Buon appetito! Se flere lektioner i Galbanis italienske madskole her på modernemama.dk.